Hej, jeg er trommeslager. Det her groove bliver spillet rigtig meget i løbet af sangen. Det bliver både spillet i omkvædet, i introen og i outroen. Og det lyder sådan her. 3, 4... I verset, der har vi et andet groove med lukket hi-hat, og det er sådan her. 3, 4... Rapstykket, der følger vi bassen. Det lyder sådan her. 3, 4... Godt. Trommerne kører det samme i rigtig meget sang. Så i introen, omkvædet, det der bridge, der kommer lige efter det første omkvæd, også i outroen, spiller I faktisk det samme. Og det lyder sådan her. Spiller på right back. 3, 4... I verset, der laver jeg det samme groove. I flytter bare over til hi-hatten. Det her, det gælder også for rapstyk. Det siger 3, 4... Godt. Drenge som mig klaver til de øvede. Ja, der kører en fin melodi i verset, der siger sådan her. 3, 4... Godt. I omkvædet er der en fin lille klavermelodi. Jeg spiller sådan her. 1, 2, 3, 4. 3, 4. I versene der er en fin lille keyboard-melodi. Man kan også bare spille akkorderne henover, men her giver jeg lidt eksempel på melodien, som siger 3, 4. Godt, i det stille omkvæd, der spiller klaveret sådan her. 3, 4. Okay, vi starter med det riff, det avancerede riff, som kører både i introen og i outroen, og den siger 1, 2... Så kører vi omkvædet, og den får fuld Gaddafi på alle guitarer, og siger 1, 2, drenge som mig.
I verset, der går over til nogle spanske akkorder og spiller lidt mere stille med noget fingerspil. Og den siger 3, 4. Okay, C-stykket, der følger guitaren og bassen hinanden, og den siger 1, 2, 3, 4. Så i den stille omkvædssektion, der kører vi de samme akkorder som i omkvædet, men vi laver det med noget fint lille fingerspil, der kører sådan her. 2, 3, 4. Godt. I verset, der bliver ved med at spille nogle power-akkorder, men det er nogle lidt andre akkorder. Jeg kunne godt tænke mig at tage A'et her i stedet for. Så du skal være meget opmærksom på kun at spille 2 strenge, A og D-strengen her. Jeg siger 1, 2, 3, 4. Godt. Avanceret øvet bas. Der tager vi den samme, spiller nemlig det samme i introen, omkvædet, bridget efter omkvædet og i outroen. Det går sådan her. 3, 4. I verset spiller bassen en mere synkoperet rytme, som kører sådan her. 3, 4. I C-stykket, der følger bassen, guitaren, de spiller det samme, og det er en sjov lille rytme, groove, der kører sådan her. 3, 4. Godt. Til lidt begynderbas, der siger den i introen, omkvædet, det stykke, der kommer lige efter omkvædet, et lille bridge-stykke, og i outroen, der siger den nemlig det samme. Og der følger vi bare akkorderne og siger 3, 4. I C-stykket, altså i rap-stykket, der kører bassen nogenlunde det samme som i verset, men vi sætter lidt mere energi på og siger 3, 4.